Og dermed klar til de 1800 meter i Basnesløb. De traditionsrige opgør, det er i gang. Og det er i gang med kampomføring faktisk. Indvendig nummer 1, timeout. Udvendig nummer 4, Red Rock. Nummer 4, Red Rock helt op. Timeout i inderbanen under Antonio Ferreira Matos. Ser ikke ud som om, at den er helt vildt interesseret i førerløbet. Udvendig nummer 4, Red Rock med Carlos Lopez har teten på tredje plads. Favoritten nummer 2, Golden Dreams. Derefter nummer 3, Goddess of Fortune. Men der er ikke vildt tempo på de toårige heste her i Basnesløb. 1800 meter er en lang distance for de toårige heste, men lad os se, hvem der klarer det bedst. Det er i fronten nummer 4, Red Rock, på anden plads. Favoritten nummer 2, Golden Dreams. I inderbanen et timeout, udvendigt 3, Goddess of Fortune. Halvanden længde fra første til sidste hest er, hvad vi kan mønstre. Dermed ser det jo også ud som om, at der er lagt op til et speed-opgør i kampen om Basnesløb. Den sidste vinder, vi havde af Basnesløb i 2022, den hed Slava Ukraini. Den vandt dansk derby året efter. Er der så nogen af de her heste, som der kan vinde dansk derby til næste år? Ja, det får vi se, når vi blænder op for derbydagen til næste år den 2. august. Indvendigt her er det Klampenborg-hesten Red Rock, anpartshesten, der er i front under Carlos Lopez, der fører jockeyligaen. Oliver Wilson er manden, der skal vinde 3 sejre, nærmest 4 sejre mere end Lopez i dag for at blive champion. Nu prøver han med udvendige Golden Dreams, om han kan slå Red Rock. Golden Dreams helt op til nummer 4, Red Rock. Red Rock i inderbanen, udvendig nummer 2, Golden Dreams. Bagfra i inderbanen nummer 3, Goddess of Fortune, kommer godt op under Jakob Johansen, der arbejder på hesten. Det er fortsat Red Rock. Det er udvendig Golden Dreams, Red Rock i front. Golden Dreams arbejdes derind. Så kommer indvendig 3, Goddess of Fortune op. Red Rock, udvendig Golden Dreams. Golden Dreams favoritten ligner ingen vinder lige pt. Det er indvendig 3, Goddess of Fortune, der har et lille greb nu. Jakob Johansen, han vinder på nummer 3. Goddess of Fortune gør det foran, ja, hårdt kæmpende 2 Golden Dreams udvendig på nummer 4, Red Rock imellem. Men altså.